Hej alle sammen, i dag der er det mig, der skal lave en video her på Saras YouTube-kanal. Og jeg skal filme en anmeldelse på det her lys. Det dufter det her lys, som dufter af vi laver en anden video. Jeg skal spille guitar for jer. Se her. Det er jeg faktisk rigtig god til. Så er det godt. Next step. Okay, jeg tror bare vi henter Sara, så laver vi en video sammen. Hej alle sammen. Hej alle sammen. Ja. I dag skal vi lave yoga challenge. Yoga challenge. Jeg synes bare, jeg lige skal komme i gang. Der er ikke så meget at sige, for jeg synes ikke, vi skal bruge sådan mega lang tid. Fordi det har vi allerede gjort, fordi Mille, hun skulle vise alt muligt. Ja. Så lad os egentlig bare komme i gang med den her video. Som bliver forklare, hvad en yoga challenge er? Ej, det finder I selv ud af. Ja, okay. Vi ses. Så er det klart. Vi snyder lige lidt, jeg står ordentligt. Okay, det her kan vi ikke bruge den her. Så. Det er sådan der. Ja, okay. Der! Man skal bare lægge sådan der. Sådan der. Sådan der. 3, 2, 1. Ej, jeg er lidt stille. Du skal strække din krop. Okay. Sådan der. 3, 2, 1. Og så skal man op på hænder. Okay, vi må ikke stå på hovedet. Det må vi godt. Ja, det må vi. Og så skal vi bare lige røre med den ene fod. Okay, nu går du op først, fordi jeg kan sådan her. Nej. Sige, når du er op. Jeg er ikke op. Okay, sådan der. Nej, du har startet den. Og så kom. Det er meget. Okay. Ej, hvad fuck er der sket? Nu må jeg finde. Jeg skal jo. Nej, læg dig lige. Så skal jeg lige se. Hvis du ligger sådan der. Mit hoved, det skal være. Jeg skal du. Okay, så går jeg længere frem. Jeg vil ind. Kan du løfte det? Det var alle vores positions. Så vi fik kun én. Ej, den sidste, den var sådan halv, ikke? Fordi det var ikke sådan. Men ellers fik jeg kun én, vi ikke kunne. Ja, så følg mig. På Instagram. Det vil Og ikke stå her. YouTube. Nej, det er altid stået dernede. Men det, ja, det er altid
Den her. Den er så dramatisk. Ja. Jeg går lidt katte. Hej altså, jeg har været Mitzi. Måske ved I det, måske ved I det ikke. Jeg er ligeglad. I don't know what. I dag vil vi lave en haul, og så sagde jeg, at det skulle interessere mig, fordi hun er min gud. Og jeg er en kat i dag. I dag skal vi lave et haul, som I nok kunne høre på